pædofil. Hvad? Jeg siger, at du er en pædofil. Nej. Egentlig ikke. Sådan lægger an på en lille baby som mig. Seriøst, sygehoved. Jeg går ind og siger, nej, det har du bare ikke. Ja. Det er kun mig. Instaboner. Øjeblik. 2 sekunder. You wish. Jeg er bare en lille skole PLK. Skal vi ikke lave et mandligt futtog? Nej, det synes jeg ikke, du skal. Jeg synes bare, du skal gå væk. Fordi som du ved, så er jeg sådan lidt homofobisk. Nej, stop. Se. Jeg kan gå tilbage. Nej, det er ikke. Nej, det er flyv. Stop. Det er fucking svin. Jeg smadrer det her.